skal strække. Ja, præcis. Roligt. Roligt. Fint. Der. Stop der. Stop der. Jeg bliver både i røven. Og så trækker Karoline, Peter og Ejner. I skal trække lidt hen mod jer. Og Dyr og Frederik, I skal give lidt efter. Ja. Stop der. Så holder Ejner og Dyr og Peter. De holder den nede. Og så begynder vi at tippe. Frederik og Ejner, I begynder bare. Langsomt. Stille og roligt. Ja. Stille og roligt. Og I hæver lidt mere. Lidt mere. Ikke Peter og Dyr, I sænker lidt nu. Stille og roligt. Og så hold lige der. Stop der. Træk tilbage. Sænk lige spanden igen. Sænk lige. Stille og roligt. Og så trækker jeg lige snorene lidt hen mod min stemme alle sammen. Stille og roligt. Stop der. Og så sænker vi det lige lidt igen. Og så tipper vi igen. Ejner og Frederik, I skal om på den anden side af Karoline og Dyr. Ja, hun er der lige præcis. Ja. Sådan. Stille og roligt. Peter og Dyr, nu trækker I lidt hen mod min stemme nu. Stille og roligt. Lidt mere, lidt mere. Lidt mere. Og Ejner og Frederik, nu trækker den anden vej. Lidt mere. Sådan der. Super. Så stopper vi. Yes, mand. Så bare slippe lastningen. Ja.